med dig, Kasper? Det går fint, men skal vi ikke snakke om dig og Jonas i stedet for? Jo, det vil gøre. Ej, glæder du dig ikke bare vildt meget til at se ham? Jo, helt sindssygt. Ej, tror du, han er lige så flot i virkeligheden? Det håber jeg da, ellers ville det være sådan lidt. Jo. Hej Jonas. Vi sidder herhjemme lige nu, men vi kører på stationen lige om lidt. Super, så ses vi. Hej hej. Ej, jeg glæder mig vildt meget til at se ham. Det er vildt flot, at han kommer helt fra Slagelse af. Ej, Jonas er også et meget flot navn. Jonas Brøndsby, ja. Det lyder meget godt. Isa, er du okay? Kom nu, kom nu. Mor, Isa er faldet på cykel, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Er du ikke sød at komme?